I dagene frem mod den 14. marts 1920 valfartede flere tusinde mennesker til Flensborg. Nogle af dem med skib helt fra København. Andre med tog sydfra. De kom alle sammen for at være med til at afgøre Flensborgs fremtid. Det der jo sker, er jo, at i forbindelse med Versaillesfreden efter 1. verdenskrig, så bliver det besluttet, at der skal laves de her folkeafstemninger ved den dansk-tyske grænse, som skal give befolkningen mulighed for at beslutte, om de vil være en del af Danmark eller Tyskland. Så de skibe og de tog, som vi ser her komme ind, jamen det er vælgere, som kommer både nordfra og sydfra for at være med ved den her folkeafstemning. Dem, der kommer med skibene, det er jo primært danskere, som kommer til Flensborg for at stemme. Det var sådan i forbindelse med afstemningen, at man havde lavet sådan nogle lidt særlige afstemningsregler, som betød, at hvis man enten var født i zonen, hvor der skulle afstemmes, eller hvis man havde været bosat der før år 1900, eller hvis man var en dansker, som var blevet udvist af de tyske myndigheder, så havde man mulighed for at stemme ved afstemningen. Og det betød jo, at man både sådan set fra dansk og tysk side lavede sådan en værvekampagne, hvor man forsøgte at få tyskere sydfra og danskere nordfra til at komme og stemme ved afstemningen. Blot en måned forinden, den 10. februar, havde der været en tilsvarende folkeafstemning i Nordslesvig, der i Danmark hed Sønderjylland. Her i den såkaldte zone 1 havde man stemt en bloc, og et massivt flertal på næsten 75% havde stemt for igen at komme til at høre under Danmark, efter at have været en del af Tyskland siden krigsafslutningen i 1864. Nu er spændingen så rettet mod zone 2 i Mellemslesvig, og især mod afstemningen i Flensborg, hvor man i modsætning til zone 1 stemte distriktsvis. Ville den store havneby mon også blive dansk? Her står vi foran det, der hedder Flensburger Hof. I dag er Flensburger Hof Flensborgs politigård, men i 1920 var det et hotel. Her på hotellet der boede der det, der hed den internationale kommission. Den internationale kommission, der bestod af den engelske og franske ambassadør fra Danmark, samt et medlem fra Norge og Sverige, skulle sikre en fri og uafhængig afstemning, og ikke mindst, at valgdagen forløb roligt. I dagene op til valget var Flensborg prydet med flag, der viste, hvem man støttede, foruden utallige danske og tyske valgplakater. Nu står vi foran Nordertor, som er Flensborgs vartegn. Og som sådan fik det også en vigtig symbolsk betydning, både for de dansk og de tysk sindede, i forbindelse med afstemningen den 14. marts. Det kan man se ved, at Nordertor er afbildet på mange valgplakater, både danske og tysk sindede valgplakater, og også på postkort. Så Nordertor havde en vigtig symbolsk betydning. Og det kunne man også se ud fra, at det som tit var sådan en slags udgangspunkt for danske og tyske valgoptog igennem byen. På selve valgdagen var spændingen stor. Flensborgs gader blev fyldt med mennesker, og mere end 90% af de stemmeberettigede afgav deres stemme. Ville Flensborg mon igen blive dansk, når nu den nationale selvbestemmelse var udgangspunktet for grænsedragningen? I forhold til valgresultatet, jamen der må man sige, at i hele zone 2, der blev det en overbevisende tysk sejr. Der var 80%, der stemte for, at zone 2 skulle forblive tysk. Lidt bedre for de danske gik det i Flensborg. Her var der 75%, som stemte for, at det skulle forblive tysk. Vi ved ikke præcis, hvor mange, der stemte dansk i denne her gade, men lige op om hjørnet, der ligger Nordischer Hof, det der i dag hedder Flensborg Hus. Og her var der et stemmested, og det var der, hvor danskerne stod stærkest i hele Flensborg. Der var der 557, som stemte dansk, mod 760, som stemte tysk. Var resultatet en afspejling af, at danskheden faktisk stod sværere i Flensborg, end mange danskere havde håbet? Eller var det afstemningsreglerne og det forhold, at der kom mange flere tilrejsende stemmeberettigede tyskere end danskere? Efter valget opstod der blandt nogle danskere den forestilling, at det hele kunne være gået mere retfærdigt til. Hertil må man jo så nok bare sige, at realiteterne var lidt anderledes. Altså det var sådan, at der ikke havde været dansk flertal ved nogle af rigsdagsvalgene i Tyskland siden 1881. Og at tro, at det så lige pludselig skulle være et dansk flertal i 1920, det var nok heller ikke særlig realistisk. Og det var også sådan, at da det kom til stykket, jamen, så må man jo sige, at de her tilrejsende stemmeberettigede, der kom sydfra, jamen der kom godt nok mange, men det var ikke noget, der fik afgørende betydning for selve valgets udfald. Selv hvis man trækker dem fra, var der fortsat 2/3 flertal
for at Flensborg skulle forblive tysk. Flensborg var og blev tysk. Altså det man kan sige var, at i forbindelse med selve valgkampagnen, var det ikke lykkedes danskerne at tiltrække flere til at stemme dansk. Og det var ligesom det, der var afgørende, mere end egentlig uretfærdige stemmeregler eller valgpåvirkning fra tysk side.